Godt, hej og velkommen til Frederiks part 3 of integralregning, som jeg skal fremlægge lidt om. Jeg vil i den her forbindelse forklare lidt om bestemte integraler og hvordan man finder arealet. Bagefter så laver jeg så endnu en video om hvordan man finder rumfanget. Til at starte med, der er det vigtigt at forstå, at der er en forskel mellem bestemte og uintegraler. Og det er, at ubestemte integraler giver en funktion, som vist her. Nemlig stamfunktionen. Det går ikke med, så de skriver, det er lige med stor F af x. Mens at bestemte integraler, som her, giver et tal. Derfor er bestemte integraler en rigtig god mulighed for at finde for eksempel arealet, som jeg vil komme ned på herunder, eller som jeg vil forklare mere om hernede under, eller som I kan se hernede under. Sådan. Arealet under vores funktionslinje. Ja, lad os bare kalde det. Men altså, et ubestemt integrale giver en funktion af, altså stamfunktionen, mens et bestemt integrale giver et tal. Vi kan så se på vores bestemte integrale, at der er noget, der hedder A og B. Og hvad er det? A, det er vores A og B er vores integrationsgrænser. Det kan man også for eksempel se hernede, hvor at jeg har lavet en stor udredning af arealet af den her, eller grafen, eller arealet under funktionen. Og der ligger vores integrationsgrænse på minus 3 og 3, hvor b er 3 og a er minus 3. For at finde for eksempel arealet, så kan man udregne et bestemt integrale på den her måde. Det betyder, at man først finder en stamfunktion til fx. Den her stamfunktion, den skriver man så ind i den her der kantede parentes, lad os bare kalde det med vores integrationstegn her. Og derefter finder man integrationstegnene, eller integrationsgrænserne b og a, og sender ind på x's plads, så vi får f, altså stamfunktionen af b, altså den øvre grænse, minus stamfunktionen af den nedre grænse. Det minus man så. Et eksempel herpå kunne være, at man havde et bestemt integrale, der løb fra 0 til 2 på en graf, og funktionen hertil var 6x i anden dx, som var lige med, og så den stamfunktionen til 6x i anden, som er 2x i tredje, og så sætter vi selvfølgelig vores grænseværdier ind, 0 og 3, eller 0 og 2, og derved kommer vi frem til, at 2 gange 2 i tredje, som var b'eren, fordi vi havde b her, og vi havde vores stamfunktion her, og det minus vi så med vores a. Vi minus så det her med vores a, hvor at x selvfølgelig er, hvor vi sætter a ind på x's plads, så der står 0. Det her, så der står 0 i tredje, og det giver selvfølgelig bare 0. Når man ganger 0 med 0 giver 0, og så når man siger 2 gange 0, det giver selvfølgelig også 2. Så der kun tilbage står 2 gange 2 x i tredje, som er lige med et areal på, eller et tal på 16. Og nu ved jeg godt, at jeg kommer til at sige areal, men vi har selvfølgelig kun fundet et tal. For som jeg har plottet ind her, det er et flot lille billede, jeg har fundet, så er det altså ikke altid et bestemt integrale giver, at det giver et areal. For nogle gange, så har man ikke, så er vores funktion ikke positiv, og derved arealet heller ikke var det rigtige.
Det må man så finde på andre måder, i og med at man cutter det her op. Men så skulle man kende y-værdien, og så kunne man finde den numeriske værdi af den her integral, i og med at det giver minus, og så kunne man plusse det med den her, og den kunne man selvfølgelig bare lave et bestemt integral af. Men det er den her helt andet. Så man skal huske på, at en positiv funktion, der kan man finde et areal under grafen som vist her.